Ja. Så sagde, men da min mand ikke var mere, så det var det svært, Ja. kan man sige. Ja, det er et lille billede af, det er i Spanien et sted. Ja. Skal jeg tage det væk? Ej, det er fint. Jeg skal lige... Er det også dig, der står med armen i vejret? Ja. Ja. Jeg assisterer det. Ja. Hvor flot. Ja, du må godt skifte ud med et andet billede, hvis du har. Ja. Det er min mand, han står inde i hjørnet. Og ser, om det er korrekt. Og vi har også lavet tv-show. Ja. I Danmark eller i udlandet? Jo, i Danmark har vi været inde i. Er den klar? Ja. Vi har optrådt, da vi kom hjem fra Australien. Det var i 62. Inde i Tivoli Koncertsal. Ja. Der har vi optrådt. Ja. Vi har også optrådt ude i Løje, Ja. Holmehaven, Nationalskala, Skala. Ja, der hvor du havde været i lære, der optrådte du så? Ja, men Ja. der var jeg også scene Ja. dengang. Og det er Colombia, Colombia. altså i Sydamerika. Ja. Der har vi også været. Ja. Der assisterer jeg. Det er mig, det Jeg kan også se, at du har noget hvidt tøj på. er faro, det er Ja. de kostymer. Og så nogle spillekort. Ja, jeg giver dem. Altså min mand giver det den yngste, hans rekvisitter. Ja. Og jeg passede Frank, den ældste. Ja. Det er også et. Det er bare sådan, så du kan se, hvad Ja. jeg taler om. Ja, det er dejligt, at du har billeder med. Du siger, når det er nok. Ja, det er fint. Jeg bare læg det ned. Ja. Fordi jeg sagde til min yngste søn, ja, det er dem der, ja, fra truppen, der vil lave truppen. Men jeg kan sige dig, vi har haft ganske godt liv. Ja. Det kan jeg sige dig. Og vi fik venner. Se, vi lavede mændene, altså mine 2 sønner, dem jeg har mistet, Ja. og så min mand, de lavede et fantastisk comedy act. Ja. Det var der. De er klædt ud i noget skotsk. Ja, de lavede de 3, hvad var det, de kaldte sig? Ja, værsgo, og bare læg det ned. Jeg siger det. Ja. De var nede sydpå. De var kendt som røde hunde. Røde hunde. Så populære var de. Ja. Og mange prøvede at lave dem efter, men de kunne ikke. Nej. Og der et billede, de lavede taget udendørs. Ja. Hold da op. Også det der comedy act. Er det din mand Og drengene. og dine drenge? Ja, mine 2 ældste sønner. Ja. Din yngste søn, blev han ikke artist? yngste? Ja. Jo, han var lært op, men Ja. mor, det var jo så, vi havde jo storebroren. Ja. Han holder op nu, når far er færdig. Han blev ved et stykke tid, Ja. men han manglede company Nå. om sig. Ja. Ikke? Var han efternøler? Ja, Ja. Så Han de to manglede store de havde andre. hinanden. Ja.
Og Frank, som var den ældste Ja. af børnene, han holdt også. Ja, det er også et af de der comedy. Ja. Ja, det er godt nok højt op i luften. Jeg kan tage og lægge det, jeg har tid bagefter. Ja, ja, vi samler det bare bagefter. Men altså, jeg kan sige det, vi har haft det fantastisk. Ja. Men hvor længe blev du ved med at være artist? Hvornår gik du på pension? Ja, da vi kom hjem, så var jeg, min mand, han holdt også op dengang. Ja. Nej, han blev ved med at træne med drengene. Ja. Det var, og jeg kunne jo ikke sidde hjemme i en stol og tænke, nu laver du ikke noget. Nej. Så tog jeg en annonce i Berlingeren, den var altid den, jeg tydede til. Og der har jeg været 53. Ja. Jeg kunne godt have blevet ved, men den ældste, han giftede sig jo med en dansk pige Ja. fra Barcelona. Og hun kunne gå ind i stedet for mig, Ja. og det sagde jeg. Så hun gik ind og assisterede Frank, Ja. den ældste. Så du købte en Berling, og så... Ja, og jeg fik arbejde inde i en souvenirshop. Ikke souvenir. Jeg var i den krystalforretning inde i... Hvad er det? I Tivoli? Ja. Der, hvor bakken går ned. Ja, ja. Den. Hvad er den hedder? Ja, det kan jeg ikke huske det, men... Og så siger jeg, vil du også have noget, Alfred? Det var min mand. Ja. Ja. Så talte jeg med chefen for souvenir. Og sagde jeg er gift, sagde jeg så, og han går derhjemme alene, når jeg ikke er der. Mm. Har du et job til ham? Han kan begynde i morgen. Ja. Så I sluttede af Så i vi Tivoli? sluttede inde i Tivoli. Ja. Jeg passede, og det var i samme gang. Ja. Men jeg siger dig, den glasforretning, der var flot, da jeg passede den. Ja. Ikke fordi jeg var prale, Nej. Mette, du må ikke tro det. Nej, nej. Fordi det ligger overhovedet ikke tværtimod. Nej, men det ved jeg godt. Jeg kender dig jo, Viola. Ja. Og jeg kan sige dig, han fik den op på bakken. Den passede hans souvenir, Ja. og jeg passede glasforretningen lidt længere nede. Ja. Jeg tror, det er sådan et spillehjul ved siden af. Ja, nu ved jeg ikke, hvordan det er. Nej, der kan være lavet meget. Men altså, så sluttede det, Sådan sluttede det. og vi havde det godt. I har haft et langt og fantastisk liv. Fantastisk. Ja. Men ved du hvad, Viola, så vil jeg sige tak, fordi du ville snakke med mig. Og så vil jeg slutte interviewet, men det var spændende at høre din historie. Jo, fortæl. Ja, og så øjnene, de er jo kikset lidt for mig. Altså, det er først nu. At du er svagt seende. Ja, Ja. og det må jeg jo tage med. Ja. Men det gjorde det jo ikke dengang. Nej. Det kom lidt pludselig. Jeg tager min tid og pakker Ja. mine, men jeg kan sige dig, Mette, Ja. jeg har lært mange mennesker at kende. Ja. Og Amerika, jeg elsker amerikanerne. Ja. Du kan tro, de var søde over for mig. Det har var været en de god altså. oplevelse. Jeg siger altid, Amerika, det er kvindens land. Nå, De gør alt for kvinder. okay. Men Australien, det er også dejligt. Ja. Men det er mandens land. Ja. Det er ham, den bestemmer. Okay. Ja. Det er sjovt, der er den forskel. Ja, men altså, og jeg savner mange gange Australien. Ja. Det gør jeg.